If you backed away from the scream and... jeg skal væk. Oh my god. På kig. Ja, nu kommer der hul lige. Hvad skete der? Hvad skete der? Not for children. Nej, det kan jeg ikke lide at se den der. Nej, hvorfor just... Jeg skal tisse. Ikke nu. Jo, jeg skal nu. Du er senere, vel? Du pisser mig på bukserne eller et eller andet. Så siger han, nå, du kan ikke skrive hjerter til mig mere. Nej, jeg kan ikke sådan lidt. Må se. Undskyld. Du optager. Jo, du gør. Ej, slet det, Maria. Jeg seriøst gør. Nej. Jeg skal få at se den. Nej. Kom. Fuck. Monika! Det gjorde ondt, mand. Jeg faldt lige her. Prøv at se. Mand. House music. Jeg vil ind i den. Det lyder ikke særlig lækkert. Jeg vil ind i den, så det lyder ikke særlig lækkert. Det var meget godt. Så kommer de med sådan en operakald. Okay. Kasper Hansen. Hello. Are you the porn star Kasper Hansen? Det skal du sige. Jeg kunne bare forestille mig, at Kasper står der og på en sted dig. Det kan ikke. Nå. Jeg kan ikke mærke noget. Det gider. Jeg kan lave musik. Sunday night. Kan husk. I'm gonna have breakfast and a little bit of chicken. And some kringler. A little bit steinhaus. 6. Oh my god, han er sgu da med. Ja. Boy Beliebers. Kan jeg gøre det Justin Bieber? Så er han sej. I don't see how you can hate from outside of the club. You can't even get in.